Det sort og hvide udstyr, jeg har til salg til mørkekammer. Der er lidt papir, en papirskærer. Her er en ramme til at lave kopier af negativer. Nok en fotoramme. Fotoramme mere. Lidt filter, lidt regnegrej. Selve mørkekamerapparatet. Der er forskellige plader til at sætte ind til. Det kan op til 6x6, og så dernede af. Der er timer og grej til. Så er der forskellige lamper til mørkkammer. Der er en enkelt pære, der er et lysstofrør, og der er en lampe, hvor man bare skal have en ganske almindelig pære i. Der er lidt ting og sager der. Lidt beholdere, og så er der en ældre sag her til at tørre papir i. Det er, når man har det helt gamle papir. Så er der fremkaldertank og en filmholder, som man selv kan rulle film op. Det var stort set det.